Når man snakker om energi i et system, så deler man det ind på tre måder. I et åbent, lukket og et isoleret system. I et åbent system, der kan både masse og energi gå ind over systemgrænsen. I et lukket system, der er det kun energi, der kan gå ind over systemgrænsen. I et isoleret system kan ingen af delene gå ud over systemgrænsen. For et åbent system, der vil den indre energi være en funktion af varme, eller generelt vil den indre energi være en funktion af varme og arbejdet. Men for et isoleret system vil den indre energi være lige med, eller tilvæksten i den indre energi være lige med 0. Et eksempel på en åben system kunne være nedbrydning af calciumkarbonat, som bliver til calciumoxid og CO2, hvor CO2 for eksempel vil udføre varme eller arbejde på det ydre system. Hvor her den indre energi vil være givet ved det varme og det arbejde, som systemet udfører, eller tilvæksten i den indre energi. Hvis man så for eksempel har et bombekalorimeter, hvor man arbejder ved konstant volumen, så kan man herinde have en prøve, man brænder af, så kan man finde den temperatur, som den her prøve den afgiver, og så kan man derved finde den indre energi. Hvis man så arbejder med et kalorimeter ved isobare forhold, det vil sige ved konstant tryk, hvis man så afbrænder samme prøve herinde, så kan man finde temperaturen igen, og så kan man finde entalpien for stoffet. Et eksempel på en forbrænding i bombekalorimeteret kunne være, hvor man afbrænder etanol, hvor man kan se, at varmeudviklingen svarer til 1365 kJ per mol. Det vil sige, at ændringen i den indre energi vil være det her. Så er der entalpi, som er en tilstandsfunktion. Det vil sige, at hvis du går fra A til B, så er det det samme som altså minus, hvis du går fra B til A. Så hvis du går fra en tilstand til en anden, så vil det altså være det samme frem og tilbage. Så hvis du går fra A til B til B til A, så vil du alt ende op med 0. Det kan man blandt andet udnytte for eksempel ved Hess' lov, hvor man for eksempel kan først gå fra smelte noget og så fordampe noget. Det vil være det samme som hvis man bare alt i alt havde startet med at sublimere det. Så er der nogle standard ting man skal vide om delta H, som er delta F er ligesom standard dannelsesentalpien for et stof. Delta RH er reaktionsenthalpien, som kan findes ud fra produkterne af standarddannelsesentalpien minus reaktanterne af standarddannelsesentalpien med de stoikiometriske tal ganget på, og hvor standardtilstanden, det her plimsoll, er defineret ved 1 bar, som er 10,5 pascal og 298 kelvin. Og ny her, som det hedder, er det stoikiometriske tal. Så kan man også udregne temperaturafhængigheden af delta H, ud fra noget, der hedder Kirchhoffs lov, hvor man skal bruge delta H ved den første tilstand, plus integralet af Cp dt, som så kan forsimples til delta H ved den første tilstand, plus Cp gang temperaturforskellen. Også, ja, som så hedder Kirchhoffs lov.